På Volkswagen ID3, ID4 og ID5, der oplever vi jævnligt fejl på det dynamiske kurvelys, og det er altså det, I kan se bevæger sig herinde i forlygten. Når det sker, er løsningen desværre ofte at udskifte en komplet forlygte, og det kan løbe op i en regning på omkring 21.000 danske kroner per lygte. Men hvad nu, hvis det kunne løses uden at udskifte en dyre lygte og kun til en brøkdel af prisen? I den her video skal vi se nærmere på et professionelt værksted, som fandt årsagen til det her problem, og det ledte til en teknisk undersøgelse hos Elektropartner, der senere resulterede i en reparationsløsning i autofrontal. Så prøv en gang at se med i den her video, hvis du vil se årsagen til den her fejl, og hvordan det udbredes uden at skifte den dyre forlygte. Hver uge der modtager Elektropartners Hotline mere end 1000 henvendelser fra professionelle værksteder rundt omkring i Europa. Og når vi ser den samme problemstilling gå igen og igen, så undersøger vi altid problemet nærmere via vores erfaringsdatabase, og så laver vi en bulletin, som bliver tilgængelig i autofrontal. På den måde så slipper andre værksteder for at bruge unødig tid og unødig reservedele på den samme problemstilling. Heldigvis så er der også mange dygtige værksteder, der får løst en svær fejl, og så vil de gerne dele den her erfaring med andre værksteder og sende det ind som et tip til autofrontal. Og den video, vi skal se nærmere på i dag, det er et rigtig godt eksempel på det. Henrik Poulsen fra Lars Rein Automobiler i Ribe, han stod før sommerferien med en ID4 fra 2023, altså 3 år gammel, som meldte fejl på kurvelyset. Han brugte den originale diagnosetester, og via guided fejlsøgning, så var konklusionen ret hurtigt, at den foreslog at udskifte en komplet forlygte. Da Henrik så det, og så prisen på forlygten, så tænkte han, det kan ikke passe, man skal skifte en hel forlygte bestående af en masse komponenter, bare fordi en af komponenterne har en fejl. Så han valgte i stedet for at undersøge problemet helt til bunds. Henrik valgte at starte den her fejlsøgning som enhver tekniker, nemlig ved først at bekræfte kundeanken, og bagefter lave en komplet fejlkodeudlæsning af alle bilens styreenheder. Det man kunne se her, det var, at i styreenhed til venstre forlygte, der var der lært 2 fejlkoder, der omhandlede dynamisk kurvelys. Så nu når Henrik han havde både symptomer og fejlkoder, så kunne han gå til autofrontal for at se, om der var en kendt reparationsløsning på lige nøjagtigt det her problem. Desværre så var der på daværende tidspunkt ikke nogen reparationsløsning, så Henrik han skulle altså i gang med at fejlsøge helt fra bunden af. Det første han gjorde var som sagt at se, hvad den guidede fejlsøgning med den originale tester den foreslog, men den kom igen blot frem til, at det var udskiftning af komplet forlygte. Så for at få et lidt overblik over det her system, så kiggede Henrik ind i ledelsesdiagrammet for at se, hvad der var muligt at måle her, men igen så blev han bare lidt skuffet, fordi det originale ledelsesdiagram den viser kun ledningerne hen til forlygten. Og der er ikke ret mange ledninger, der er faktisk kun en stel og en plus og 2 CAN-bus, og så ellers nogle udgange til nogle LED-lygter. Så det var ikke relevant for det her, fordi vi havde jo en fejl på selve dynamisk kurvelys. Og det sidder inde i forlygten. Men det understreger jo lidt, hvis det er bilproducentens politik, at man skal skifte komplet forlygte, så snart der er noget galt inde i den, jamen så er det måske derfor, der ikke er teknisk data på komponenter og ledninger inde i forlygten. Da Henrik han kiggede om bag på forlygten, så var det var forsejlet det hele. Der var ikke noget dæksel. Så man kan godt forstå på nuværende tidspunkt, der virker alt jo til, at den eneste mulige løsning, det er at udskifte en komplet forlygte. Men Henrik, han gav ikke lige op så let. Han valgte i stedet for at stå lidt længere tid foran skærmen og bruge det på research. Og det kom der noget godt ud af. Da Henrik han har stået og søgt i et stykke tid, så fandt han faktisk en reparationsvejledning på noget andet inde i forlygten, men i den vejledning der stod der, hvordan du kunne komme ind i forlygten, selvom den jo er forsejlet. Det viser, at bag på forlygten, der skal du slå forsigtigt med en hammer, og så skal du ødelægge et dæksel, som er forstøbt. Og så kan du altså komme ind og skifte komponenter inde i lygten, eller måle, som vi jo skulle her. Så bagefter så gik Henrik ind og undersøgte, hvad der var muligt i reservedelskataloget og få at dele. Fordi hvis han nu har ødelagt den her, hvad så? Og der viste det sig faktisk også, at det var muligt at købe sådan et dæksel som det her med pakning og skruer. Og det var faktisk forberedt til, at den kan man skrue på bagefter reparationen af forlygten. Så det gav lidt blod på tanden til at komme videre i den her fejlsøgning. Da først Henrik han fik fjernet dækselet bag på lygten, så tog det ikke mange sekunder for ham at se, hvad fejlen var. Det var en relativt simpel fejl. På kurvelygten der er der et 7-pols stik, som har 6 sorte ledninger. 4 ud af de 6 ledninger, de var revet helt ud og havde ikke forbindelse. Så
Det var jo et dejligt moment, og det er lige nøjagtigt de her øjeblikke, der gør en tekniker glad, når han ser, at i stedet for at skifte en dyr komponent, så kan vi faktisk reparere det. Og vi kan også se, hvad fejlen er. Det er træls bare at skifte en komponent uden at vide, hvad årsagen er som tekniker. Det er ikke det, vi vil. Så det er jo lige nøjagtigt et af de øjeblikke, der gør det fedt at være tekniker. Men der var alligevel et stykke vej herfra, fordi nu stod Henry jo med 4 ledninger, der alle sammen var sort, og han kunne ikke se, hvordan de skulle forbindes igen. Så derfor så prøvede han at spørge elektropartner, om vi havde kendskab til det, for måske vi havde noget liggende, for der er jo ikke noget diagram over det, der var inde i forlygten. Henry han sendte det ind som et tip til Autofrontal, sådan så vi blev opmærksomme på, at det ikke altid er forlygten, der skal skiftes, hvis andre spørger på det her i hotline, men også med et par tillægsspørgsmål, om det var noget, vi har set før, om vi eventuelt kunne oplyse om hvordan de her 6 sorte ledninger skulle sidde i det 7-foldede stik. Vi undersøgte i vores interne hotline-database, og vi blev faktisk overrasket over, hvor mange andre værksteder, der også har spurgt på det her problem. Vi valgte derfor at undersøge det til bunds. Vi spurgte lokale værksteder, om de havde nogle forlygter liggende, og dem kørte vi så ud og hentede og lukkede op. Og til vores overraskelse, så på alle de forlygter, vi havde, der var fejlen præcis den samme. Enten var en eller flere af de her ledninger hævet ud af stikket til kurvelysmotoren. Heldigvis så var der en af forlygterne, hvor der kun var en af ledningerne, der var hævet ud, og de andre de sad stadigvæk lige i stikket. Så det gjorde det muligt for os at kortlægge, hvordan stikket på lygtemotoren er forbundet over til det store multistik til lygtens styrenhed. Det kan vi så bruge, når vi nu skal lave en gylting i Autofrontal, hvor vi så kan kortlægge et diagram på kurvelysmotoren inde i selve forlygten, så andre de nu kan montere de her ledninger korrekt. Efter at have undersøgt flere forlygter, så var der et klart mønster, der gentog sig. Ledningerne knækkede hver gang præcis det samme sted, lige bag stikbenet, hvor aflastningen af ledningen skal ske. Da vi sammenlignede et fejlfrit stikben med en stikben fra en defekt forlygte, så bemærkede vi en tydelig forskel. På den defekte forbindelse var det ene af de 2 klemmepunkter omkring ledningsisolering ikke presset korrekt sammen. Der var en højdeforskel, som I kan se. Når begge klemmepunkter de ikke aflaster ledningen ens, ja, så bliver de egentlig sat ud af spil, og i stedet så bliver belastningen overført til selve kobberlederen. Og kobberledningen på det her lille stik, den er altså kun omkring 0,6 mm. I kan prøve at se den her ved siden af min hånd. Det er et meget, meget lille stik. Så hvis ikke at stikbenet den klemmer på ledningsisoleringen, ja, så går alle vibrationer i stedet for over i kobber, og så knækker det her tynde kobber med tiden. Så ligesom så meget andet elektronik, så vil kørsel på ujævne veje selvfølgelig fremprovokere det her, så det sker før, end hvis man har en kunde, der kører på en jævn vej hver dag. Men det sker før, fordi at de her små stikben, de ikke klemmer ordentligt ned på ledningsisoleringen, og dermed aflaster den. Nu da vi har fundet årsagen, så skal vi have fundet en god måde at reparere det på. Og det er ikke at lade den gamle ledning få det gamle stik. Det vil formentlig knække i løbet af ikke så lang tid igen, da en lodning jo vil gøre stikket stiv, og så vil den knække der igen. Nej, vi skal have skiftet alle de her stik, da de alle sammen har den her svaghed, og så skal vi jo have fundet en god måde at gøre det på. Stikbenene de er meget små, så det vil kræve en specialtang, som ikke alle værksteder har, for at lave en korrekt klemning af det på sådan en tynd ledning. Desuden så er ledningen jo blevet kortere, den der sidder i forlygten, fordi den er knækket, og den er i forvejen lige til den stramme side, der hvor den sidder. Så i stedet for, så valgte vi en anden løsning. Måden vi gerne ville løse problemet på, det var ved at finde et reparationssæt som det her, bestående af det rette stik, som er færdigpresset på en reparationsledning. Og bagefter selvfølgelig med den rette femflex. Men at finde sådan en stik her, det lyder måske simpelt, men faktisk så har producenten af det her stik over 100.000 varenumre, så vi brugte faktisk en rimelig del tid på at finde det rette stik. Men så fandt vi den heldigvis, og det vil vi selvfølgelig oplyse i den bulletin, vi laver på det her problem, så andre ikke også skal lede længe efter det rette stikben. Det fine med den her løsning, det er, at materialeudgiften, inklusiv dækslet, der er vi altså under 500 kroner inklusiv moms. Ved at lodde de nye reparationsledninger sammen med de eksisterende ledninger, så kan vi samtidig gøre ledningerne en smule længere, og dermed reducere belastningen for stikbenene. Vi valgte også nøje, hvor ledningerne de skulle samles. Lodsamlingen de blev placeret et sted i forlygten, hvor ledningerne de kan fastgøres, så samlingerne de ikke udsættes for de bevægelser, der naturligt opstår omkring brug af kurvelysmotoren. På den måde så bliver lodsamlinger ikke belastet på samme måde, og de nye ledninger de får en langt bedre belastning end den oprindelige konstruktion.
Efter reparationen, der kunne vi slette alle fejlkoder, og vi testede kurvelyset, og det virkede nu, som det skulle. Den oprindelige strategi var at udskifte en komplet forlygte, som har en materialeudgift på omkring 17.000 kroner, inklusive moms. Dertil så kommer der selvfølgelig noget arbejdsløn og noget efterfølgende arbejde, fordi når vi skal have forlygten af de her biler, så kræver det, at vi tager forkofangeren af, og når vi tager den af, så kræver det, at vi kalibrerer områdekameraet, fordi vi har et kamera siddende ude i forkofangeren. Vi skal også kalibrere automatisk fartpilot, altså ACC-radaren, og selvfølgelig skal vi også kalibrere forlygten med et lygteapparat, som kan kalibrere Matrix-lygter. Og det er derfor, at det hele det kunne løbe op i omkring 21.000 inklusive moms for reparation af en forlygte, hvis den skal udskiftes. Alt den her information vil selvfølgelig blive tilgængelig ved næste upload i Autofrontal som en teknisk bulletin. Så skal andre værksteder heller ikke bruge unødig tid på at finde den rette fejlsøgningsstrategi, finde den studiediagram ind i lygten og ikke mindst de rette reservedele. Men jeg synes også, der er noget vigtigt at lige vil slutte af med her. Jeg synes, det er vigtigt at understrege, hvor vigtigt det er, at vi hjælper hinanden i branchen, især nu, hvor biler virkelig bliver komplekse. Henry, han fandt fejlen. Han delte det med os andre ved at sende den ind til Elektropartner. Vi kunne kigge i vores hotline-database, der var belæg for en løsning her. Og vi brugte meget tid i vores research team på at finde en kvalitetssikret løsning, som vi nu deler i Autofrontal som næste bulletin. Og det synes jeg er godt for branchen. Noget andet, jeg også lige vil understrege, det er, at Henry han stoppede jo op, inden han skulle skifte en dyr komponent. Og det synes jeg altså også, det er super vigtigt, at vi som teknikere får den tid nogle gange til at undersøge årsagen til en dyr komponent skal skiftes. Fordi mange gange, når vi kigger ind i årsag, så finder vi ud af, jamen det kan faktisk repareres. Og det synes jeg, det er godt for branchen. Har du også haft et eksempel på en rigtig dyr forlygtereparation, så del den gerne i kommentarsporet, så kan det jo være, at vi skal lave en ny bulletin på det. Ellers så håber jeg, at du kan lide videoen, og hvis du kan, vil jeg sætte pris på, at du giver den et like, så skal vi gerne lave flere som det her fremadrettet. Tusind tak, fordi I så med.